Velkommen til Belo Horizonte. Her skal vi bruge de næste 4 dage. Det er herinde på det her hostel, som hedder Hostel Woods, som vi skal sove. Der kom vi sent i går og tjekkede ind. Og i dag der skal vi så ud og gå en tur rundt om en sø. Nu har vi lige været inde og spise på restaurant. Det var sindssygt lækkert, og de havde virkelig noget lækkert kød. Og der var også live musik derinde. Ja, det var bare virkelig fedt. Mega lækkert. Og nu skal vi videre på turen. Og eftermiddagen den tog noget af en drejning. Vi var på vej hen til det lokale fodboldstadion, der ligger en lille kilometer fra det hostel, vi bor på. Og der har de sådan et fint museum, vi egentlig havde planer om at skulle ind og se. Og så da vi kommer gående, så kan vi godt se, der var godt nok mange personer i deres lokale spilletrøjer. Og der var der egentlig også meget politi. Så finder vi ud af, at de skal spille kamp her i aften. Og så tænker vi, at det kunne da være så vildt at komme ind og se den kamp. Og så går vi sådan lidt rundt til dem der arbejder, de der security, og spørger om vi kan købe nogle billetter. Og det var sådan lidt en udfordring. Og så kommer vi så hen til en kvinde og spørger hende. Og der er så en mand, som så kan noget engelsk, som så ligesom fortæller, at vi skal købe billetterne på hjemmesiden. Og at jeg så skal have en anden trøje på. Fordi den trøje jeg så er på, det var en blå trøje. Og det er så åbenbart rivalernes trøje. Og hvis jeg havde den på, så ved vi ikke helt, hvad der vil ske, men det var vist ikke så godt. Nej, han har nok fået tæsk. Ja, så vi går tilbage til vores hostel og prøver så at købe de her billetter, hvilket skulle vise sig at være noget af en udfordring. At vi har dem købt, og jeg har fået en anden trøje på, og nu er vi på vej hen til stadion. Og så skal vi bare ind og se noget fodbold. Ja. Så ses der. Skål på det. Okay, den her dag den bliver bare vildere og vildere. Vi var kommet godt op til stadion, havde cirka 1,5 time til kampstart. Men så finder vi ud af, at vi må ikke tage GoPro'et med ind. Så vi bliver simpelthen nødt til at gå hele vejen tilbage til vores hostel. Og nu er der en time til kampstart, og vi er næsten tilbage. Så vi håber, vi når op igen, og vi må få lov til at komme ind igen, fordi vi har bippet vores billetter. Men det må vi få at se. Vi ses!
Det var noget af en kamp i går. Den endte 4-1 til hjemmebaneholdet, så der var rigtig god stemning. Vi kom hjem og fik sovet, og nu står vi og venter på en Uber, hvor vi skal ind til Midtbyen. Vi blev færdige hen ved det marked. Der var egentlig ikke så meget, men vi fik en meget lækker frokost. Nu er vi kommet ud til en park, hvor vi skal gå lidt rundt, og vi tror, der er lidt forskellige ting at se. Og det var så Jeppe og Anton på legeplads. Så er vi kommet på bådtur. Ja. Vi blev færdige i parken i går, og derefter så skete der egentlig ikke så meget andet. Nu er det næste morgen, og vi er på vej hen til fodboldstadion for at komme ind på det museum. Nu er vi kommet ind til museet og skal til at gå lidt rundt og se, hvad der er her. Nu er kommet ind i et ret vildt rum, fordi hele vejen rundt på alle væggene, der sidder der sådan nogle små sæder, og det er register fra alle kampe, der er blevet spillet her på stadion. Så ser det ud, som om vi er ved at være færdige her på museet, og nu skal vi på sådan en tur rundt på stadion. Så det bliver meget spændende. Nu er vi simpelthen kommet ind på stadion,
Og der hvor vi sad og så fodbold, det var lige herovre. Nu er vi kommet ind i et rum, hvor de viser alle de mest populære brasilianske spillere. Og her er simpelthen en væg med alle spillerne før Pelé. Og herovre på den anden side har de så en væg med alle spillerne efter Pelé. Nu blev vi så færdige med rundturen her på stadion. Hun snakkede meget portugisisk, men det var virkelig spændende at komme rundt og se. Både der, hvor de klæder om, og op der, hvor de sidder, når de ikke er på banen. Og nu skal vi hen og have noget at spise. Vi fik spist noget lækker mad, og nu er vi kommet hen til Park Mangaberias. Men først så skal vi lige op til sådan et udkigningspunkt, der er inde i parken. Og så skal vi ellers ind og se, hvad parken har til at byde. Så er vi kommet lidt ind i parken, og har indtil videre gået rigtig meget nedad. Og der er sådan en helt fantastisk ro herude. Men det er ikke fordi, der er så meget at se andet end træer indtil videre. Nu bliver vi færdige inde i parken. Der var godt nok ikke helt lige så meget at se, som vi havde håbet på. Men nu skal vi ned og se solnedgangen. Nu har vi lige set solnedgangen heroppe. Det var virkelig flot. Og nu skal vi have noget at spise, og skal vi hjem på hostlet og have pakket sammen, fordi i morgen tidlig, der skal vi videre mod Salvador. Ciao, ciao.